Landskampen blev præsenteret sammen med Airtox Letvægt sikkerhedssko hos Stark og Mini Cruises til Oslo hos Go Nordic Cruise Line. Vi er bare verdens bedste fodboldfans her i Danmark. Tænk, det land, der får vores opbakning til VM. De er heldige. Hvem synes du fortjener vores opmærksomhed? Du kan stemme lige nu på tv2.dk. Aftennews om lidt her på TV2, og hvis du har brug for smil og højt humør til din aften, så har jeg en anbefaling til TV2 Play. Velkommen til Ingen Panik. 49 hop. 4 kendte ansigter bliver udsat for uventede situationer. Ingen panik på TV2 Play. Henter du Trille i dag? Bolden rundt. Alt kan ske. Det må hente din datter i dag. Hvad går der galt? Ja, men jeg synes jo egentlig, at jeg kommer godt fra start. Jeg holder mig til planen, men undervejs så er det som om, jeg mister fokus, og det må bare ikke ske. Så det er tilbage på træningsbanen. Er du også klar til at invitere sport helt ind i hverdagen? Med Telmore Play kan du nu også få sport og livestreaming i en liga for sig. Få Danmarks ultimative sportspakke på Telmore.dk. Forkæl hverdagen med madglæde fra Menu. Lige nu får du Arla Cultura A38 til 9,95. Fresco ispinde til 19,95. Vi har særlige medlemspriser til dig med Menu-appen. 400 gram hakket oksekød til 35 kroner. Og husk, vi prismatcher hundredvis af varer mod discount. Kig efter hverdagspris i Menu. Menu. Vi holder af mad. Jeg blev Danmarksmester for 4 år siden. Golf, det er jo en mellemting mellem cricket og golf. Nu går det i gang med at spille. Vi har ikke vundet, men vi er fandme de bedste. Ja. Kan du se alle de dejlige mennesker her? Giv mig, om vi vinder. Golfspillerne vinder, når du taber. Danske Spil giver 1,8 milliarder til gavn for små og store fællesskaber. Du er så fyret, så super duper fyret. Ingen ved hvorfor, men det er helt sikkert og vist. Helt sikkert og vist. Du mærker, verden falder sammen. Du er på kanten til hysterisk sammenbrud. Ring til Krifa, før dine tanker bliver for dramatiske. Få hurtig hjælp, hvis du bliver fyret. Den nye elektriske Toyota BZ4X Touring er familiebilen, der giver dig mere. Mere plads. Mere vejgreb. Mere køreglæde. Mere fleksibilitet. Med i købet følger lige nu vinterkomplet jul til en værdi af 20.995 kroner. Kig forbi din Toyota-forhandler i dag. Din bil skifter i takt med dit liv. Passer din bilforsikring stadig til dig og din bil? Bestil et forsikringstjek på alka.dk eller ring 70 12 14 16. Alka. Gør det enkelt. That's 1,200 for the night. How? I paid 2,000. Trivago. Well, what if I like to use my loyalty rate? It's on Trivago. Trivago sammenligner hotelpriser fra hundredvis af sider, så du kan spare op til 40%. Hotel? Trivago. Falk passer på jeres sundhed, både på arbejdspladserne og hjemme hos familien. Hos os kan I komme hurtigt på højkant igen. Få hjælp til at holde jer i gang, inden ryggen spænder ben for et aktivt liv. Eller få en snak om de mange ting, der er vigtige at tale om. For vi er mere end brand, ambulance, vejhjælp og sygetransport. Falk er også jeres hjælpende hånd til et sundere liv. Nu er der premiere på den helt nye Subaru Uncharted. En elbil med generøs rækkevidde og op til 10 års serviceaktiveret garanti. Lige nu til introduktionspris for kun 274.900 kroner. Læs mere og book en prøvetur i den nye Subaru Uncharted på subaru.dk. Få det hele uden at besøge dem alle. Få blandt andet 60-stjernet pålæg til 12 kroner. Cheesy yoghurt også til 12 kroner. Og Gul Pris har et bredt udvalg af hverdagsvarer, der prismatcher Netto. Min købmand, mere lokalt bliver det ikke.
Velkommen hos Danmarks sjoveste casino, hvor vi altid er klar til at give dig en spiloplevelse ud over det sædvanlige. Uanset om du vil hygge dig med vores unikke spil, eller mærke spændingen ved livebordene. Vi har alle dine favoritter hos Danske Spil Casino. Du er i gode hænder her. Sidder den fast, tror du? Ja, okay. Du er i gode hænder. Jeg synes ikke, jeg hørte et klik. Esme, vi skal tale om pension i dag. Hvad drømmer du om? Få kigget på min pension. Det er noget, jeg har udskudt i rigtig mange år. Hvordan vil du have det, hvis du ikke har nogen pensionsopsparing? Ja, det var jeg ikke! Jeg tror, jeg vil have det sådan. Vi er klar med rådgivning hele livet. PFA, fordi fremtiden er noget, vi skal glæde os til. Hvor er det flot. Ja, det er det. Så er der stjerneduel. Skal du have. Så er det alvor. Cykling præsenterer sammen med din elbilpartner. Power, elektronik og hvidevarer. Og Epic sikkerhedssko fra Blockletter Workwear. De danske racerkørere er klar. Se Le Mans på TV2 og TV2 Play. Le Mans præsenterer sammen med Airtox letvægt sikkerhedssko hos Stark og den elektriske Toyota BZ4X Touring. Fodbold skal ses, mens det sker. Især VM. Mens ingen aner, hvad der kommer til at ske. Det er ikke altid, vi får det, vi ønsker os. Eller drømt om. Men når vi gør, så glemmer vi det aldrig. FIFA VM 2026 præsenteres sammen med Big Arch fra McDonald's og Coca-Cola. Kære alle danskere. Jeg har netop meddelt Hans Majestæt Kongen, at der udskrives valg i Danmark. Vi står i en usædvanlig situation. Danmark er ikke kvalificeret til VM. Det betyder, at vi er 6 millioner hjemløse fans under sommerens kampe, uden et hold at holde med. Men det laver vi om på. Nu. For det at se VM uden et hold er lidt ligesom at spise en pølse uden brød. Det fungerer. Ja, bare ikke lige så godt. Derfor skal vi vælge et hold sammen. Skal vi holde med de små Curaçao, som har de færreste fans overhovedet? Eller hvad med Norge? Bare lige mærke, hvordan det føles at have Bjerge og Erling. Eller skal vi spille sikkert? Vi kan vælge mellem alle nationer ved årets VM. Så spørgsmålet er, hvem skal have glæden af verdens bedste fodboldfans for en sommer? Valget er hermed åbent. Rigtig god valgkamp. Skal Tange Sø fjernes eller blive liggende? Bølgerne går højt i dokumentaren Det Store Søslag på TV2 Play. Christian Eriksen faldt her til aften op i en testkamp mod Ukraine på Odense Stadion efter godt en times spil. Han modtog behandling med det samme og er ved bevidsthed. Resten af kampen er blevet aflyst. Ja, velkommen til denne aften, hvor vi har stort fokus på Christian Eriksen, landsholdsspiller, som altså